velkommen til den her video, hvor vi bare lige laver sådan et lille stående check-in med os selv. Du kan lave det om morgenen, når du er stået op. Du kan lave det om eftermiddagen, når du kommer hjem fra arbejde, eller måske bruge det som en aktiv pause i løbet af din arbejdsdag. Vi skal bruge et par bindevævsbolde her. Det er sådan nogle bløde orange bolde her, som er rigtig, rigtig gode til at få fat i bindeøvet. Og ellers så kan det bare være rart at have en måtte at stå på, og ellers så skal vi bare i gang. Du må starte med at finde en god placering til dine fødder i hoftebreddes afstand, hvor de bare står godt grounded her. Tænker sådan en fornemmelse af, at der er længde ud gennem toppen af hovedet, men også en tyngde sådan ned i benene, så du bare lige lander her. Lukker så dine øjne en gang, hvis du ikke allerede har gjort det. Og så må du zoome ind, som jeg kalder det. Altså simpelthen lige sådan blive opmærksom på, hvad der sker i din krop. Hvordan føles det? Hvordan er oplevelsen lige her og nu? Er der forskel på højre og venstre, front og bag, op og ned? Og bare lige mærker, så jeg tiger stille et øjeblik. Det her indre billede må du lige skrive dig bag øret, og så må du stille og roligt blinke dine øjne åbne. Tag en god dyb indånding her. Udånding, armene med op her, så de er lige lidt foran kroppen. Indånding, armene ned til siden, strækker længt ud gennem fingerspidserne. Udånding, op med armene igen. Indånding, armene ned til siderne. Udånding, armene op. Så lige nu, der er det en bevægelse i din skulderled. Og den bevægelse, der sker i din brystkasse, den kommer simpelthen af din vejrtrækning. Så nyd også bare lige, at du faktisk tager dig tiden lige nu til at lave lidt vejrtrækningsøvelser, som vi ofte kan have så svært ved at finde tid til i vores dagligdag. Udånding herop. Indånding ned. Lad armene blive ned. Herfra må du begynde at knejse i nakken. Det modsatte er at knejse i nakken. Og runde i nakken, så du åbner lige op, helt op ved de øverste nakkehvirvler. Og herfra må du forsøge at rulle ned ved at aktivere i dine mavemuskler. Og lave så stor en runding på bagsiden som muligt hele vejen ned her. Opmærksom på, at du ikke kommer til at holde vejret på vej ned eller stå og overstrække dine knæ. Særligt hvis du har en tendens til hypomobilitet, og det er sådan en ting, man kan komme til. Rulle fortsat så langt ned du kan. Du trækker bare vejret løbende undervejs her. Flydende vejrtrækning, lad hovedet hænge også. Herfra må du slippe, så du slipper i dine ben og kommer ned og bøje. Slapper godt af på bagsiden her og bare hænger. Herfra må du strække dine sædeknuder med op mod loftet, og dine hæle tænker du nedad, så det bliver sådan et træk i hver sin retning på din bagside af benene. Bøj igen og stræk op her. Udånding bøjer. Bliver blød. Indånding strækker. Udånding bøjer og bliver blød. Sidste gang her. Indånding strækker, og herfra må du igen begynde at aktivere dine bækkenbund og mavemuskler. Finder den her store runding på bagsiden og begynder at modsætte bevægelsen opad, så vi ruller op her. Når du har bækkenet placeret på dine ben igen, begynder din rygstrækker også at hjælpe med at arbejde dig hele vejen op. Stå på toppen her. Ja. Herfra må du tage dine arme op på en udånding. På en indånding lader du armene blive heroppe.
åbner op i brystet, tænker længde her. Hovedet kigger fortsat sådan skråt frem, så det er ikke et knejs i nakken, men en lige stor bevægelse over hele rygsøjlen. Svivler her. Og ind igen. Indånding tilbage. Udånding slipper. Så tænker igen indånding tilbage her. Tænker, den starter helt nede ved kønsbenet. Så det er som om, der er noget, der trækker dernede fra. Så vi ikke bare kollapser her. Længde. Og tilbage til centrering. En sidste gang her. Lad lige armene komme ned til siderne igen. Godt. Herfra må du finde dine bolde frem. En til hver fod. Vi starter her med at placere vores hæl på bolden. God bred forfod og kommer op at stå. Og det samme gør vi med den modsatte fod, så vores hæl ligesom er på boldene. Det er ikke meningen, at vi skal have foden helt inde, sådan bare lige hælen, så vi stadigvæk har en fornemmelse af, at bolden ligesom er lidt rundt om os. Godt. Op og stå her. Igen den her længde fornemmelse ud gennem toppen af hovedet, og så må du begynde at stå og bounce. Så selvfølgelig skal der være en fornemmelse af, at der er noget, der ligesom holder dig oprejst. Men også, at du sådan ligesom giver lov til, du kan næsten høre det på min stemme, men at give slip. Så lad skuldrene hænge her. Måske har du brug for lige at ryste armene, hænderne lidt også. Så gør du det. Læner dig lidt ud til venstre side. Og bare lige lidt nysgerrig på, hvad kroppen siger til det. Om det sætter den på lidt af en prøve. Det vil det nok for nogen. Andre vil synes, det er dejligt. Vi tager lige ud til højre side også. Op til midten her. Bounce lige et par gange mere, hvis der er noget, der skal rystes lidt ekstra, så er det lige nu. Og så må du begynde at bounce af her, så stille og roligt. Bremser du op. Tag boldene væk fra under dine hæle her. Fødderne solidt plantet i gulvet igen. Lukker dine øjne og zoomer bare ind en gang til, ligesom vi startede timen. Lige nysgerrig på, om der er noget, der føles anderledes. Blinker dine øjne åbne igen. Tag en god dyb indånding her. På udånding armene med op en gang til. Indånding, roter og kigger ud til din venstre side. Jeg skal lige lidt væk fra en væg her. Udånding ind til midten. Indånding, roter modsat her. Så det er virkelig sådan en rotation her på tværs af maven. Udånding tilbage til midten. Indånding ud her. Tænker stadigvæk længde ud gennem fingerspidserne. Og at den her bevægelse, den kommer altså helt inden fra din kerne af, helt inden fra rygsøjlen. Hovedet igen her. Længde ud gennem den forreste arm, den skal virkelig ud. Tilbage igen. Indånding. Brystet holder I højt, ligesom vi øvede før. En sidste gang til hver side. Sidste her.
armene ned langs med siderne. Et sidste lille zoom ind. Har man lyst til det, så kan man lige lægge et par hænder på maven, eller hvor man nu lige har brug for det, hvor hænderne kalder på det, eller kroppen kalder på det. Det kan jo være lårene, hofterne eller brystet. Zoomer bare lige ind igen. Og hvis ikke du allerede har lagt dine hænder et sted på din krop, så må du gøre det nu. Måske sådan lige en fornemmelse af at trykke lidt ind mod kroppen. Og for mit vedkommende i hvert fald har jeg brug for at trykke lidt forskellige steder. Det giver sådan en afgrænsende fornemmelse til min krop. Måske faktisk også lige give mig selv et kærligt kram. Rotere lidt her fra side til side. Så må du stille og roligt blinke dine øjne åbne. Og så var det her et lille check-in til dig selv. En lille pause fra hverdagens gøremål, som jeg håber, at du nød godt af. Herfra der vil jeg bare ønske dig en rigtig, rigtig god resten af din dag.